Jeg har fået lov til at låne min karakter sko. Okay. Det er noget. Hej. Nå, der er lige en person. Det er dem, der skal se, hvordan det er at være kongen i sko. Nå, okay, ja. Det vil lægge det ud på Zoom. Ja. Men det kan jeg da godt få lov til at se. Kom, så skal vi vise garderoben. Jeg kommer til at spare på min stemme i dag, så jeg kommer til at ligge hernede. Den her, den gælder ikke længere for os. Hvad? Du har et træ med. Ja, jeg har et træ med. Det er et citrontræ. Det skal jeg stå op i garderoben. Det her, det er Karen Lise Mønster. Hun har en lille rolle i vores forestilling. Det er den vej. Ja. Hun spurgte, om vi var spændte. Det er som om hun ikke ved, vi har lavet et af Danmarks mest populære radioprogram, og vi har lavet ting, der er 100 gange med, hvilken det er. Nå, kom. Nu har jo blandt andet lavet radio og en masse andre ting, så er der noget. Har du været inde på Wikipedia, eller hvad? Nu har I lavet radio og nogle andre ting, ja. Det er rigtigt. Er der noget, I har glædet jer til, at synes er sjovest ved den her? Der var det igen. Hvad har vi glædet os til? Hvad er det sjoveste? Det er jo et rigtigt arbejde, det her. Det er du godt klar over, ikke? Kan du stille nogle spørgsmål, som der ikke er andre, der har stillet? Jo. Har du spørgsmål til? Hvordan er det at stå på scenen sammen med en stjerne, som kan lide til møbster, som gør det? Kommer du. Jeg har bare lige... Jamen, så tilføjer det, så går vi sammen. Nej, jeg gider ikke tilføje det. Nej, prøv nu. Jeg gider ikke være den eneste, der går i protest. Det ser jo dumt ud, hvis du ikke går med. Hvorfor skal jeg opretholde dine principper? Så svar på det der spørgsmål, og så går vi. Der er mange, der tror, at Ebberød Bank er en farse. Men det er det ikke. Så. Tak for det. Kan du give den der lidt vand, inden du går? Jeg ved ikke, hvor meget sådan en skal have. Sikkert meget.